Det er den bedste sang i årtier. I'm on a boat. Ja, præcis. Jeg kan bedre lide den, end den med Akon. Hvis du skulle spørge for nogen. Skulle du spørge for nogen? Det er du eller ej. Så vent der. Nu. Så er der fest i læren. Så er der fest på bing! Fuck, der skal bare skrues så. Vi chiller lidt i starten, og så langsomt så bliver det vildere og vildere. Ja, vi sætter den op i den store højtaler. Kan man det? Ja, fandme. Bare sæt den til op i ledningen. Bare gå og lukke den op. Det er lige der med det der. Ej, det er bare lige at Hvordan gør man? Du skal bare sætte den her, Anna. Hvad? Ja. Ja. I'm on a boat. Nu kommer den. Wait for it. Jamen, de har lige sprunget det gode over. Se, hvad sker der? Fordi den er lige... Hvad er rum?